Universal Robots er førende producent på et hastigt voksende marked for samarbejdende robotter. I en tid, hvor flere virksomheder i området lukkede, skabte virksomheden mange nye arbejdspladser til højtuddannet. Ikke kun inden for teknologi, men også inden for ledelse, HR, eksport og controlling. Akademikere har vi ansat, fordi det simpelthen er fundamentet for vores virksomhed. Man kan sige, at det er virksomhedens DNA. Det, som akademikerne måske i virkeligheden er allerbedst til, det er at komme med de der friske og anderledes idéer. De sidder nogle gange og tillader sig at fordybe sig i nogle ting, og fordi de har den baggrund, hvor de forstår, hvordan man forsker, så kommer de også op med nogle idéer, som vi ikke kunne komme op med selv, uden at have akademikerne som en del af vores arbejdsstyrke. Fra start har Universal Robots haft fokus på, at udvikling og produktion er samlet på ét sted, så udviklingen sker i tæt samarbejde med produktionen. Her i Universal Robots gør vi meget ud af, at akademikerne ikke bliver en gruppe, der ligesom er lukket sig ind i sig selv. Så en vigtig del af den ledelsesopgave, som vi også udfører, det er simpelthen at sikre, at ingeniørerne snakker sammen med resten af faggrupperne. Således når vi er ude i produktionen for eksempel, så er akademikerne eller ingeniørerne faktisk som en del af produktionen også, i hvert fald i oplæringsfasen. Virksomheden accelererer i salget af robotter og øger derfor hele tiden antallet af akademikere, der fra start har været med til at drive Universal Robots positive udvikling. Vi har vores fundament i akademikermiljøet, så uden akademikere ville vi nok ikke faktisk være den virksomhed, vi er i dag. Nomineret til Akademikerprisen 2015, Universal Robots. Hafnia Tankers er en shippingvirksomhed i rivende udvikling. I kølvandet på finanskrisen er der kommet en ny slags investorer i shippingbranchen. Struktur, professionel kommunikation og komplicerede regnskabsmodeller er blevet afgørende. Og til at løfte den slags opgaver har Hafnia Tankers ansat højtuddannet i supplement til shippingfolkene. Shipping er en ekstrem volatil branche, og derfor er det vigtigt, at vi kombinerer både et antal deciderede shippingfolk, altså fagfolk, som er vant til at manøvrere i det, vi kalder den almindelige shippingverden, men vi også har akademikere ansat til at assistere og sikre, at vi får lavet de rigtige risikostyringer og regnskabsmæssige modeller. Den kombination giver en bedre selskabsform, end vi havde tidligere. Virksomheden er også et tydeligt eksempel på, at akademikere giver vækst på bundlinjen. Mens Hafnia Tankers omsætning var 1,2 millioner i 2011, var den i 2014 på intet mindre end 668 millioner. Virksomheden forventer flere akademiske ansættelser i fremtiden, og assisterer derfor på en nyoprettet uddannelse på CBS, netop målrettet shippingbranchen. I en fortsat udvikling og ansættelse af akademikere, så har branchen jo også selv vist et initiativ ved nu at have en bachelorlinje på CBS, som fokuserer på shipping. Og det er jo igen en del af den samme udvikling, at man anerkender, at man har behov for andre kompetencer også i branchen, end bare det rent faglige omkring shipping. Nomineret til Akademikerprisen 2015, Hafnia Tankers. Ribe Jernindustri er en af Danmarks ældste eksisterende industrivirksomheder. I en tid, hvor lignende virksomheder gik konkurs, vendte Ribe Jernindustri 180 grader og satsede benhårdt på forskning og ansættelse af højtuddannet arbejdskraft. Virksomheden fik blandt andet tilknyttet en Ph.D. til produktionen, som var med til at udvikle produkter, som nu er klar til lancering i resten af verden. De her ansættelser har medført, at man får en mere global forståelse og ser et potentiale i virksomheden på et globalt marked, frem for et meget lokalt og regionalt marked. Og det er en kæmpe forskel for en virksomhed i Vestjylland. Ribe Jernindustri har rekrutteret højtuddannet til både ledelse, design og udvikling. Det har flyttet virksomheden fra at være en traditionel smedevirksomhed på det regionale marked, til at være en moderne virksomhed på det globale marked. Det vi som virksomhed kan, vi ikke kunne før, det var, at vi tidligere var en stålproducerende virksomhed, der fokuserede på stålproduktion, hvor vi med akademikere har fået tilført en vinkel, der gør, at vi arbejder med bakterier, vi arbejder med teknologier, som vi selv kan forestille os var muligt at indføre i en virksomhed som vores. Ribe Jernindustri er også et godt eksempel på, at akademikere og andre faggrupper ikke er hinandens konkurrenter, men at samarbejdet skaber udvikling og vækst. Det, at vi kombinerer akademikere og så produktionsmedarbejdere i virksomheden, gør, at vi får løftet virksomhedens potentiale. Vi får noget ny viden ind, der gør,
at vi kan se, at det potentiale, vi har fremadrettet i markedet, er meget, meget større, end vi har haft, hvis vi ikke har gjort det. Nomineret til Akademikerprisen 2015, Ribe Jernindustri. Elverdal designer legepladser og aktive uderum. I 2009 ansatte virksomheden sin første arkitekt og fandt ud af, at det fik salget til at stige. Så i dag sælger virksomheden ikke længere bare gynger og klatrestativer, men er medskaber af byrum og måden vi bruger udearealer på. Det betyder, at de tidligere sælgere er suppleret med højtuddannet rådgivning. Når vi kommer ud til kunderne, og det er en højt kvalificeret medarbejder, der kommer ud, så taler man meget mere til kunden i øjenhøjde. Og det vil sige, at vi kan bedre forstå kunden, vi kan bedre analysere kunden, og vi kan bedre lave lige præcis det, kunden gerne vil have. 15 af de nu 22 ansatte er derfor højtuddannede og spænder fra ingeniører og arkitekter til kandidater i idræt og sundhed og fra Landbrugshøjskolen. Og på trods af finanskrisen er omsætningen de seneste 3 år steget fra 22 til 52 millioner. Fordelen ved, at man kommer med en faglig profil og en akademisk profil, det er, at der hvor man mødes, der kan man noget mere. Der hvor det er, at akademikeren står og diskuterer med håndværkeren, hvordan kan vi lave den her løsning, så bidrager det til, at den håndværksmæssige løsning bliver bedre i oplevelsen for brugeren. Det bidrager til, at den håndværker, der står der, han føler, jamen det her, det kan vi komme meget længere med. Nomineret til Akademikerprisen 2015, Elverdal AS.